shake. It's lonely, it's late. Footsteps echo. Jeg er så glad for, at vi skal have det her barn sammen. Ja, det er jeg også. Howling candles are blowing. Hej. Hej. Er det Rebecca? Det er det. Jeg tror sgu, din post er endt i min. Nå. Det er jeg sgu ked af. Det er i orden. Det er Post Danmark. Ja, Jeg kan gøre noget ved det. Nej. Nej. Nå, men mange tak. Ja, det er godt, du har. Hej hej. Og jeg tror bare, det er en regning. Nå, ja, okay. Fuck. Kan du blive færdig? Hvad sker der? Hvor skal du hen? Jeg skal bare handle. Okay, vi ses, skat. Kom ind. Hvad så? Nå, hvordan går det? Stille og roligt bare med. Det Ja. er ikke så meget. Hvad er det? Stille og roligt. Var der noget sådan specielt ved? Eller? Jamen, jeg sidder lige og skriver min opgave, og så fandt jeg lige over nogle tyske ord, jeg ikke lige forstår. Så kunne jeg ikke låne din ordbog? Nå, jo, ingen problem. Sikkert. Jeg skal lige se, om jeg har den. Kan jeg ikke lige komme ind med den lidt senere, hvis det er? Så jeg kommer lige ind om 5 minutter. Det er bare i orden. Okay.